mega fedt endelig at finde lejligheden i byen. Billig husleje, og folk er rigtig søde, så det er virkelig, virkelig heldigt. Så har jeg et kæmpe værelse, og det er mega lækkert indrettet, og ja, det hele fungerer egentlig ret godt. Men det er bare sådan, køkkenet har for eksempel ikke duet, siden jeg flyttede ind, og det er lidt noget, som skal ind til naboen. Og så toilettet har ikke rigtig fungeret her de sidste par dage. Og så udover det, så er det bare som om, at selvom folk er rigtig søde, jeg bor med, så har de bare hele tiden gæster over, eller det er bare som om, at der hele tiden er folk forbi, og det er bare den der, man kan føle sig lidt hjemme, eller godt kunne lukke sig ind på sit værelse, uden at der skal være larm og føle sig overvåget, men ja, for den her pris, så er det vel okay.